Den her, den gør ondt. Den her, den er til dig, der lige nu sidder og kæmper med økonomien. Måske kæmper med et sted at bo. Måske kæmper med din forretning. Det er en lille motivation til dig for ikke at give op. Du skal blive ved med at kæmpe. Bliv ved, bliv ved, bliv ved. Mens jeg sidder og laver den her video, der sidder jeg selv i en gæld på minus 500.000. Jeg har opbygget en coachingforretning uden en krone på lommen. Jeg har et team af de 6-7 sødeste samarbejdspartnere, jeg går igennem ild og vand for, som jeg har lavet sjælekontrakter med, og vi arbejder stadigvæk videre. Så du må aldrig give op på det, du tror på. Og grunden til, at jeg også flyttede til Thailand, jamen det var på grund af, at min økonomi, den gik ikke lige, som jeg havde beregnet. Der var nogen, der ikke lige holdt de ting, som de selv havde beregnet. Og så skete der det, at så måtte jeg opsige mit hus. Jeg måtte ikke flytte min adresse over til min mor, fordi det må man ikke, når man har en kone fra Thailand. Så er det forbudt lige en kort periode at bo hos sin mor. Så det vil være, at den eneste løsning, det var, pak lortet, så flytter vi til Thailand. Min kone kan starte med at få et godt arbejde, og så kører jeg min coachingforretning videre hernede fra. Så jeg giver aldrig op. Jeg bliver ved med at kæmpe. Og de fleste mennesker, de deler det jo først, når det er overstået. Jeg deler det, mens det er i gang. Så husk, giv aldrig op. Bliv ved med at kæmpe. Lad være med at give det dit fokus, alle de røde tal og alt det, der ikke gavner dig. Fokuser på, hvordan kommer jeg ud af det her? Hvordan kan jeg løse det? Og hvem eller hvad kan hjælpe mig med det? Så det var en lille motivationsvideo til dig, som måske selv sidder og kæmper med din virksomhed, din økonomi, dit hus, dit hjem, dine børn, whatever. Så pas godt på jer selv, pas godt på hinanden, og husk den her video, når I ser de resultater, jeg skaber. Fordi der er ikke nogen, der deler det, imens de skaber resultaterne. De deler det først, når de har skabt dem. Ha' en rigtig god dag, hold humøret højt, skab en god energi, og lad være med at give os opmærksomhed til noget, der ikke gavner jer. Hej så længe.